Hej, jeg er billedkunstner Caroline H. Larsen. Jeg er inviteret af Albertslund Kulturforvaltning til at lave i Albertslund Kulturtråde. Trække tråde på tværs af byrummet, skabe noget bevægelse, et sted hvor folk kan lege. Transformere byen på en ny måde, en anderledes måde, end hvad vi er vant til. Og det er det, vi har gjort i dag her på sådan en helt almindelig lørdag midt i hovedgaden. Så er der folk, der stopper op og tænker, hvad foregår der her, og så bliver de inviteret med. Så det er simpelthen en stor sådan, visuel leg, som foregår her i dag, og som vi har været i gang med nogle timer. Jeg står midt i det her netværk, fordi det her er jo meget, meget som siger, konkret udtryk for denne netværksorganisering. Den måde at tænke netværk på, som vi jo går mere og mere over i retning af. Så rent symbolsk er det et meget, meget godt udtryk for den tankegang, som præger os i vores måde at lave politik på. Og så oplever jeg også det, som der altid sker, nemlig reaktionerne lige fra forundring, begejstring til vrede og irritation. Men sådan er det jo, og det siger vi også meget klart i kulturpolitikken, at jeg vil ikke sige, at kunst gør ondt, men kunst må gerne udfordre og provokere. Det vi så har ønsket med kulturpolitikken, det var sådan at få sådan et overordnet blik på, hvad er det egentlig, der kendetegner Albertslund, hvad er det for nogle ting, som vi godt kunne tænke os, og hvor er det, vi ikke skal lægge rammer ned på kulturen, og hvor er det, der stadig er plads til, at borgerne selv kan definere, hvad det er for en kultur, de vil have her i vores by. Jeg har sammen med mine børn trukket mange tråde, og jeg er ikke færdig nu, så jeg skal bare i gang igen.